Okay, jamen jeg bliver nødt til at starte på 3. klasses niveau, kan jeg godt mærke, kan jeg se her. Så vi starter med at sige 4 plus 4 her. Nogen kan regne med det her? Ja? Må jeg høre en gang bare sige? 10. 10. Det er lige præcis korrekt. Godt. Okay, og hvis vi dividerer den med 4 og sætter det her i anden, hvad giver det så? Kom nu. Ja? Det giver 0. Nej, det giver, jeg tror, at vi har ramt... Ja, og så kommer på ja, er der nogen, der er uenige i det? Hvad? Nå, okay, fordi hvis vi tager det her tal og sætter herover og siger, kalder det x nu, så siger vi x i anden er lige med. Jeg skal have blod. Jeg må have blod. Blod. Jeg bliver nødt til at have noget. Ej, jeg skal bare have guld til mine patter, altså. Hvor fanden er det henne? Jeg ved, hvor du er. Hvor er det så henne? Hernede. Jeg vil føre dig hen til det. Okay. Hvor er det så henne? Hallo? Så svar mig dog, menneske. Altså. Hallo? Hvor du er. Jeg vil fortælle dig det. Kom. Ej, hallo, jeg skal ikke herind, altså. Det kan jeg godt sige dig, altså. Der er simpelthen for mørkt derinde. Altså, det gider jeg simpelthen ikke. Altså, det her. Er det her? Hvorfor sætter du sådan det der? Nå, det kommer. Ej, her der står der bare en vaskemaskine omkring. Hvor er det her? Er der nogen, der er uenige i det? Hvad? Nå, okay, fordi hvis vi tager det her tal og sætter herover og siger, kalder det x nu, så siger vi x i anden